Hej venner, jeg er tilbage med et eller andet bullshit, jeg har fundet på. I dag, der har jeg tænkt mig at spille GeoGuessr, fordi at jeg kan godt lide geografi, og jeg har ikke lyst til at være ligesom de der amerikanere, der ikke kan sige, hvor fuck Europa er på et verdenskort. Altså, jeg har lidt styr på alle landene i Europa, så måske der, men måske skal vi starte med Danmark. Kan man søge på Danmark? Så skal den måske Danmark. Danmark. Yes. Danmark. Oh, jeg har spillet den før. Lad os prøve. Okay. Oh, hvad står der? Værløse. Og Bagsvær. Fuck, man. Åh, oh, måske skal jeg skulle have ændret mit... Ja, skulle have gjort sådan her. Hvor fanden er det nu? Okay, vi peger mod Værløse. Right. Og Bagsvær. Bagsvær er tættere. Nej, jo. Og det er... Hvor er kompasset? Har vi ikke et kompas? Nå, sydøst. Bagsvær. Og vi peger nedad. Hvilken vej er vi på? Wow, jeg er zoomet alt for meget ind. Hvor fuck er vi henne? Bliver jeg nødt til at tage ned ad vejen? Det er jo en motorvej, så der kommer jo ikke bare sådan lige vejskilte. Tilbage til starten. 1000 meter fra Værløs. Hvor fanden blev Værløs nu af igen, mand? Hold nu kæft. Bagsvær der. Godt så. Hvor fuck blev Værløs af nu? Oh, what the fuck? Hvorfor blev Værløs bare væk fra mig? Der. Og hvor blev Bagsvær så af? Den er ikke det her. Værløse Bagsvær. Godt så, vi er 1000 meter fra Værløse, som er mod sydøst. Øst af den her vej og syd af den her vej, så det er heroppe et sted. Vi er her, vi er på den her motorvej. Imellem alt det grønne her. Ja, yeah, det er sgu det, jeg siger. Let's go! Hehehe. Bare lidt mere ned ad benten. Ja, jeg kunne måske have kigget på, hvor vejen bøjede sig. You know? Det kunne faktisk have været en idé. Yeah. Anyway. Lad os prøve næste. Okay. Det her, det kunne godt ligne sådan... Virkelig... Sankt Nikolaj-gade. Hvad er det her? A. Boel. Det her, det kunne godt ligne sådan... Det kunne faktisk godt ligne Odense, men det tror jeg ikke, det er. Jeg vil prøve ikke at move så meget rundt. Men nu gør jeg det altså lige alligevel. For at se, om jeg kan spotte nogle clues. Det er en lang gade, det her. Sankt Mogensen-parken. Det her ligner også lidt et område, der er i Middelfart, hvor jeg er vokset op. Oh. Hvad er det her? Sankt Hansgade. Hvor er vi? Det her kan jo være en mil... Hvad er det her? Det er en kirke. Kan vi få at vide, hvilken kirke? Oh. Viborg, let's go. Godt så. Hvad fanden er det nu, Viborg er? Den er ikke over Aalborg. Den er lige... Jeg husker altid Viborg, som har været lige pladask i midten her, men den er mere her. Den er der. Godt så. Så er det bare lige Sankt Hansgade. Alle de der... Så vi skal kigge efter sådan... Rigtig småt med små veje. Kasernevej, nej. Grundtvigsvej, det lyder gammelt. Nordskole. H.C. Andersens vej, hallo. Ingemandsvej, Gammel Skivevej. Ringvej, Fabrikkenvej. Guldfaksvej, Odinsvej. Hvor fanden? Okay, har vi flere clues? Hvad er det her?
Det her føler jeg et kendt sted. Er det bare mig? Eller er det bare en... Er det Viborg Kirke eller et eller andet? Hold kæft, hold da kæft. Er jeg dum nu? Er det her et meget kendt sted, som jeg ikke kender? Som jeg burde finde easy? Okay, lad os lige prøve at kigge her. Viborg Domkirke. Det må da være den, eller hvad? Er vi på en drejende vej? Ja, den drejer der. Drejer den også her? Nej, ikke på samme måde. Jeg kigger lidt på det her. Er vi ved Gammeltorv? Nej. Er det her overhovedet domkirken? Kan man komme til at se et eller andet skilt? Lad os se. Det er et stort område, så det må jo være et eller andet kendt. Right? Ah, hvor fanden... Jo, men der står Viborg Domkirke der. Så det også kom rigtigt. Men er vi så bare om på den anden side? Domkirkepladsen? Er det der, vi var ved? Hvis vi nu prøver at komme herom, kan vi så se... Ja. Det kan vi nemlig. At det kører sådan en sti der rundt om, og det er så... Vi er så her lige nu. Right? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har den her avatar. Den vil jeg gerne have ændret. Så hvis vi prøver at komme tilbage til starten. Okay, hvad var den sag her? Sankt Nikolajsgade. Her. Bibkestien. Hvad står der her? Sankt Nikolajsgade. Hvilken stræde er vi på her? Kan man se det lige herop? Sankt Mogensgade. Nikolajs, der er fandme, der kører Sankt Nikolajsgade hele vejen rundt. Shit. Volden. Der er jo Sankt Nikolajsgade. Sankt Mogens. Kører vi hed på. Og vi kommer op lige i en, går lige tilbage til starten igen. Vi kommer op lige i en spids her. Kunne vi være? Og så er der lige sådan en der. Vi kunne jo godt være lige der. Tør vi godt det? Hvor langt er vi væk fra domkirken? Jamen så giver det god mening, at jeg bare gik lige ud og kom derned til. Ja. Jo, så lad os gøre det. 1 meter! Let's go! For satan da. Fy for helvede. Let's go. Kæft, det er godt. Næste. Hvad er det her? Jeg kunne godt ligne Jylland. Calvinsvej. Driving Academy. Svanepleje. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge til en skide det der. Det kan jeg ikke. Jeg har brug for noget mere end bare vejnavn. Jeg har brug for... noget, der siger, hvilken by jeg er i vikarne. Ja, der står jeg med mennesket i centrum. Nej, jeg tror der står centrum af byen. Ja. Kunne du ikke bare lige sige, hvilken by det er i? Sorry. Netto. Mode nyt. Det ser ikke så nyt ud. Det ser hyggeligt ud, dog. Nej. Fotograf. Det ser ikke ud til, at vi får nogle clues. Så skulle det være, hvis vi prøver at komme ud af byen, og så er sådan et vejskilt. Hvad står der der? Syge- og stopcentret. Men hvor, i hvilket syrestofcenter, prøver jeg så lige at finde ud af. Centrum. Fredericia.
Godt så. Så vi er tæt på centrum. Aha, kan vi komme tilbage til starten? Og vi er... Hvilken vej var vi på? Står der ikke lige her, umiddelbart. Det kommer nok her. Calvins vej. Calvins vej. Tømrer. Ikke den vej. Børnehave. Nej. Fortsætter den her, så hedder Calvins vej. Kommer vi ud til? Fordi den drejede jo lige. Så hvis vi lige går tilbage her, så drejer den jo lige en lille smule der, om det kunne være den her. Så lige her omkring. Fordi hvis vi kommer ud her, hvad er det så for en vej, vi kommer ud til? Pis. Det er Calvins vej, vi er på. Jeg er rimelig sikker på, at det her er det rigtigt. Nej, fordi jeg bliver kort op i det der. Hvor, vejnavn. Hvad er det her for en vej? Fordi det skulle jo gerne være Vesterbrogade, hvilket giver god mening. Hvad er det her? Hans de Hoffmanns vej. Hvis vi tager lidt ned af Luthers vej. Det er en rundkørsel. Det kan ikke passe. Der var en Netto der. Ja, ja. Og så Hans de Hoffmanns vej. Ja. Så det er, vi er sgu her. Lad os prøve. 13 meter væk fra. Det er sgu. Det er ikke meget. Kæft, hvor er det godt. Det er første gang i sådan en rigtig lang tid, jeg prøver at spille det her. Så jeg er ret stolt indtil videre. Hvor meget er vi? 4 ud af 5. Det er lige det der, når man kommer over de 10 meter væk, så er det ikke helt. Vestkyststien. Så vi er jo ved vestkysten, sjovt nok. Så er det bare lige at finde ud af. Ja, det er jo ikke det, er ikke det store. Glatfører. Snerydes. Den er svær, den her. Det er midt ud i absolut ingenting. Hvad er det her? 41. Og det er en bolig derinde. Scheisse. Fedt, ikke? Fucking trolde, der bor derinde. Jylland. Det er det første, jeg tænker, der er en masse marker. Lodbjerg, 2 kilometer. Jeg har ikke så meget forstand på Jylland. Hvad er det? Lodbjerg, er det sådan Lønstrup? Det lyder ikke som en stor by, så det bliver svært at kigge efter den. Fordi der er en hel masse små byer i Jylland, det er der overalt for den anden, for den sags skyld. Men stadigvæk. Lodbjerg. Jeg har på fornemmelsen, at det er sådan, at det er i hvert fald heroppe. Nordjylland. Ved vestkysten. Come on. Ej, jeg skal ikke gætte. Ikke der. Lemvig. Lodbjerg. Det her må være vildt frustrerende for folk, der bor i Lodbjerg, eller kender lidt til, hvor fanden det er henne. Var vi ikke ved havet? Fuck. Jo, nej. Det var vi sgu ikke. Hvis vi er, så er der fandme langt til. Er det havet, der... Nej, det er det ikke. Så vi er jo slet ikke tæt på... Altså, vi er ikke ved kysten. Det er bare... Det er vestkyststien. Fuck. Lodbjerg. Altså, vi er jo... Nej, nu skal jeg stoppe. Fordi vi er jo... Det er sådan en blåvand. Nej.
det her er den sværeste indtil videre. Tømmerby. Jeg så sgu da også en tømmerby oppe i Nordjylland. Hvad fanden? Lodbjerg. Ribe. Ej, jeg er nødt til. Jeg kigger den anden vej her også, fordi jeg er slet ikke nok hints. Jeg har slet ikke fået nok hints endnu. Jeg skal nyse. Buha. Fy for den lige. 2019 så jeg lige, at billederne er fra. Det giver altså ikke så meget. Hold da kæft. Ej, det er lidt fedt. Det giver, ja. Ellers så, enten så er det forladt, og der er begyndt at vokse buske derinde, eller så er det nogen, der ved, det er lige fedt hus, men. Okay. Lige den nys, det havde lige efter skæld. Hvad kalder man det? Okay, vi kommer op til noget kryds her. Har vi noget hint? Lidt beboelse af, kan man kalde det en by? Det er utroligt, hvor små byerne kan blive. Fanden midt ude i ingenting, der. Åh, oh, der er sgu en. Vi har et menneske. Det er virkelig bare ude på landet. Lodbjerg, det har jeg heller ikke umiddelbart hørt om før. Åh, oh, vejnavn. Ørum Kirkevej. Er Ørum en by? Det tror jeg ikke. Rømø. Nej, nu skal jeg stoppe. Hold nu op. Skal jeg have nogle flere hints? Skal jeg have noget mere at gå efter? Kigge efter noget. Hvad er det her? Interessant. Alligevel. Kan ikke se, der står noget. Hvad er det for et tegn? Oh. Nej, det er bare på markerne. Har stadig ikke set havet endnu. Var der et skilt? Nej, det var bare mig. Hvor fanden er vi? 180. Det ser sgu ødelagt ud, det her. Godt, så vi har lidt et view. Og en fugl har et view over landskabet her. Der er sgu ikke nogen. Hvor peger vi ud? Vi peger mod nord her. Hopper tilbage til starten. Ind mod her. Nej. Kan ikke komme. Jeg vil lige skærme op ad vejen der. Tak. Kan jeg ikke det? Er det bare en grund? Pis. Ja, det ser det sgu ud til. Lodbjerg. Hvor fanden er Lodbjerg henne? Lyngby? Nej. Ja, det er ikke den Lyngby, jeg kender. Redningshus. Lyngby Strand. Ørum Kirkevej. Lad os prøve at tage til Lodbjerg. Står der noget her? Jeg tænker nok heller ikke. Wow! Det er helt klart vand. Men det ser ikke ud til at være havet. Det ligner sådan en stor sø. Det kunne ikke være den her, vel? Nej, det er mere rundt.
Det er heller ikke det. Det her, det er for langt inde på Midtland til at kunne være, til at der kunne være en vestkyststi. Det er vel ikke her, vel? Nej, jeg kan ikke se noget lodbjerg. Ellers er det bare så småt, at det ikke dukker op på kortet. Lystbæk. Vedersø. Nej, nu skal vi skal til lodbjerg. Det er sikkert meget mindre sø på kortet, end, end jeg tror, det er. Har vi noget skilt her? Ja. Ty! Hvad fanden er nu ty af? Tønder. Fuck, hvor er det nu ty af? Tyboren. Boron. Ej, hvor er jeg dum, mand. Hvor er ty nu? Det kan jeg ikke huske. Jeg flagrer rundt lige nu. Ty. Ty og lodbjerg er det, vi har indtil videre. Men jeg kan ikke finde ty. Jeg kan heller ikke finde lodbjerg. Det er ved vestkysten, ved jeg. Men jeg har fandme søgt så længe nu. Det her giver os heller ikke noget hint. Nej. Rigtig vandreareal. Let's see. Okay. Imponerende hus. Er det lige ved kysten? Lige ved der næsten. Vi skal til lodbjerg. Er vi kommet snart de 2 kilometer, eller hvad? Hvad står der her? Plantørbolig. Det tror jeg ikke er en by. Det er svært at tro på en by i hvert fald. Står bare 50? Nej, 30? Jo, 50. Det må være husnummeret, man drejer ind til, så. Come on. Lodbjerg Kirke. Så vi er i Lodbjerg nu. Men hvor fuck er Lodbjerg? Nej! Nationalpark Thy. Sundby. Lodbjerg. Hvor er... Jeg kom til at dobbeltklikke igen. Lodbjerg må jo være en sindssygt lille by. For jeg føler lige, at jeg kørte igennem den uden at... Tyholm. Så vi har nationalparken her. Hvad var det for en... Så er det bare, hvilken vej vi kørt på. Kalkværksvej. Fredskilde. Okay. Det kunne være den her. Forby Sø, vi kiggede på før. Hundborg. Ja, men... det er for langt. Vandet sø kunne det også godt være. Nationalpark Thy. Nationalpark Thy. Det er her et sted. Det er bare... Nej. Kystvejen. Okay, vi skal i hvert fald tilbage. Tror jeg. Fordi vi får sgu ikke nogen vejnavn herude. Jo. Lodbjerg Fyr.
Lodbjerg fyr. Okay, så vi må være ved den her vej. Redningsvej. Og så har vi kigget. Enten kigget. Ørum. Lodbjerg Kirke. Yeah. Lad os komme tilbage. Vi har været ved Lodbjerg Kirke. Og vi kører på et bend her. Og det lavede et S der. Holy shit, er det her? Er vi helt ved starten? Ja. Vi er lige ved det her split. Ørum. Og hvor er Lodbjerg? Den har slet ikke været på kortet. Lodbjergvej. Der er ikke noget Lodbjerg. Holy shit. Jeg tror, det er den. Ja. Her ved Ørum. Hold kæft, den var svær. Er det virkelig det? Det tror jeg virkelig det. Lodbjerg. Rengøring. Kan det passe? Jeg ser ikke rigtig ud til at være noget der. Det kan være, det er kommet senere. Det er et gammelt billede, det her. Det kan godt være, det er. Der er en sti ude her. Vestkyststien. Men hold op, hvilken vej peger vi lige? Hvis vi peger den her vej, så er det syd. Ja, jo, det er stadigvæk, det passer fint. Nogenlunde. Sydvest. Ja. Men der er jo den passer perfekt. Og de her bygninger passer også. Her. Hvad med det der? Det kan jeg ikke se. Men det vil jo så betyde, at hvis der jeg tager op af vejen her, der er i hvert fald en kirke der. Ørum Kirke, ja. Kommer der så en vej derop til kirken? Ørum Kirkevej. Ja, godt så. Jeg er 100% hvor vi er. Vi er lige her. Og vi er lidt mere... Her. Kommer ind på, hvor akkurat. Den er... Ej, vi er måske... Lidt der. Godt så. Lad os prøve. 2 meter. Let's go, man. Det er fandme midt ude i ingenting, det her. Okay. Bliver nødt til at move lidt round. Det er ikke helt lige så meget. Det er ikke lige så meget ude på landet, fordi der er sådan der ordentlig. Der er ordentlige streger på vejene. Vi kommer ind til noget civilisation. Bil. Vejskilt BM. Rørkær. Hvad fanden er Rørkær? Rørkær. Det ved jeg sgu ikke. Hvor Rørkær er. Skal vi lige tage et hurtigt kig rundt i Jylland? Eller skal jeg... Jeg tror sgu ikke, det er Sjælland. Hvor fanden er Rørkær? Rørkær. Nej, jeg kan ikke lige se den, så det er en lille by. Lidt mere civiliseret. Jeg giver op. Okay. Okay. Vejnavn. Vesterhåbsvej. Okay.
noget som helst. Nej. Kommer der noget her? Flensborg Landevej 26. Vi er på Flensborg Landevej, gætter jeg på så. Flensborg, det er jo hernede. Så. Jajsing. Den skal vi også lige kigge efter, Jajsing. Den er heller ikke stor. Rønshoved. Jajsing. Østerbæk, Vejbæk. Padborg, Rødbæk. Sofiedal. Kolonisthus. Randsted lyder som Tostort. Jajsing! Rock her! Godt så. Lad os lige komme tilbage til starten her. Vi er midt ude i... Fuck knows. Flensborg Landevej. Let's go. En lille å. Som jeg ikke kan se nogen steder. Rørkær var den her vej, right? Jo, jeg tog den her vej. Lidt på en drejning. Mod øst. Ja. Så drejer vi ind mod Rørkær. Så det vil umiddelbart sætte os her. Det er Rørkær, vi kommer ind til her, right? Hvorfor må jeg ikke se det lige pludselig? Jo, Rørkær. Kommer vi ind til her mod øst. Vi er jo der. Det vil så betyde, hvis der vi går tilbage igen. Og peger vest i stedet for. Og så tager afsted. Må jeg ikke komme længere? Så nej. Jeg kan ikke lige umiddelbart se nogen skilte. Men så burde vi jo inden så længe gerne komme til en rundkørsel. Men kan det virkelig passe? Hvad er det her nu? En rundkørsel. Ej, det er da godt nok til at blive svimmelig. Drejer den virkelig så meget? Tror jeg, den gør. Er det en rundkørsel, der kommer op til her? Ja, det er det sgu. Det er bare meget længere, end jeg troede. Så vi er tættere på... Ja. Elveren og elveren. Ja. Gør så. Så der er sgu der, vi er. Return to start. Det, vi skal kigge efter, det er... Den her å. Hvor fanden den kan være? Her? Oh, her er åen. Godt så. Den er lidt svær at se. Og hvad sker der for det her? Lige pludselig. Ja, så man skal over den, og så mod. Går vi tilbage her. Mod øst, der skal vi tage at dreje. Så, Så det vil jo putte os her. Men vi er ikke så tæt på åen igen, er vi? Måske er vi bare på drejningen. Sådan her. Så kommer vi hen til... Fordi den når stadig at dreje, men... Vi har byen direkte til sydøst. Hvis det er byen. Det kan også være herude. Ja. Yeah. Byen er der, right? Vi er på drejningen her i hvert fald. En fortsat drejning. Som så drejer den anden vej dernede. Så lidt mere her. Og åen er dernede lige ved træerne. Men man kan ikke se nogen træer. Ved du hvad? Vi prøver. 34 meter. Ej, det er fandme. Det er sgu da godt. Det er skide godt.
Jesus Christ. Fuck, den var svær. Lige uden for Tønder. Lad os se. Kæft, hvor godt, mand. Let's go. Det var sgu da skide godt gjort af mig. Det tog mig lang tid. Jeg har siddet her i en time. Fucking hell. Nå, tusind tak fordi I så med. Det var noget af en udfordring. Det er, eller, det er sådan set nemt nok, når det er, man kommer fra Danmark. Nu, måske skal jeg prøve næste gang med verden. Den bliver rigtig svær. Ellers så det ved jeg ikke lige, om det er det første, jeg gør. Måske Amerika-agtig er næste step. Eller Europa, den er også svær. Vi må se. Det kan være, jeg laver endnu en video. Kommer an på, hvad jeg føler for. Eller hvad I siger til det. Nå, vi ses. Tusind tak, fordi du så med.